Strandvalmue af Tøger Larsen Strandvalmue, blomsterlue Blomsterlue ved bredning blå Du bluser på skønne, stridbart grønne planter, der modigt i sandet står Fjedrene stende mod salte vinde, salte vinde fra bredning blå Strandvalmue, blomsterlue lue på nøgen strand. Fra grønne tanner, dit gule banner på livets ret imod sø og sand. Fjernt fra de farver og fede aure, står du som kætter i verdens band. Blomst ved bredning, plantehedning, over dig flagrer den friske dag. Dit salte væsen med søvinds blæsen mødes i indre strid behag. Stund om vel sviger roden, der diger strand, som slubrer i bølgeslag. Strandvalmue, blomsterluge, blomsterluge ved bredning blå. Bundemands datter med vippende patter, ser du forsigtig i badet gå. Flyndren glider, krabben bider, krabben bider i pigens tå. Blomsterflamme, Bølgens kamme vasser og tirer mod efterår. Frø bliver modne, frugter skal rådne, mændene ud med går. Stormene lange omkring din tange slukker de tiste blus for i år.